Lørdag den 1. februar var det så igen tid til en fast årlig begivenhed her i Munkebo Kommune. En højtidelighed, hvor årets munkeboer, årets foreningsleder og årets idrætsudøver blev kåret. Kåringen foregik i Munkebo Kulturcenter. Men som sagt, så er det jo dag igen, hvor vi så i Munkebo har besluttet os for. Historien er jo nok lidt, at man forskellige steder hædrede folk for en indsats året igennem. Der var idrætsringen, der havde deres arrangementer omkring byfesten, årets idrætsleder, årets idrætsudøver. Så fik vi årets munkeboer. Men vi fandt ud af, at vi nok burde samle det og markere en fælles dag for Munkebo, hvor vi ligesom kunne hædre nogle af de folk, som fortjener det. Og det betyder så også, at de organisationer, der var med til at hædre dem, slog sig sammen. Det er Munkebo Bycenter, det er Munkebo Erhvervsforening, Børne- og Ungdomsforeningernes Sammenslutning, Munkebo Idrætsring, og så Børne- og Kulturvalg i Munkebo, der sagde, lad os lave sådan en festlig dag ud af det her, og lad os markere det hele på en gang, og så er vores kulturcenter jo et passende sted at markere begivenheden. Det er et sted, hvor alle, forhåbentlig alle, har lyst til at komme i dagligdagen, og så skal det selvfølgelig også være her, det foregår. Og vi må så være glade for, at der jo, selvom vi nogen siger, vi er en lille by, så er der faktisk hver år en hel del, der bliver foreslået. Det er lidt forskelligt, hvordan man finder frem til de forskellige hædersbevisninger. Årets munkeboer, der kan alle jo via lokalposten fremsætte forslag. Og så er det komiteen, der skal vurdere, men komiteen kan jo så også selv bringe folk i forslag. Årets foreningsleder udøver, det er på baggrund af indstillinger fra Munkebo Idrætsring og Børne- og Ungdomsforeningernes Sammenslutning, som laver en indstilling, men også her kan komiteen komme med forslag selv. Komiteen, der foretager udvælgelsen, den består af Torben Skrold, formand for Munkebo Erhvervsforening, består af Jes Larsen, som er formand for Munkebo Bycenter, Manfred Erfurt, Børne- og Ungdomsforeningernes Sammenslutning, Maud Petersen fra Munkebo Idrætsring og Kate Nielsen, formand for vores børne- og kulturudvalg. Så det er altså den komité, der lukker sig inde, når indstillingerne er kommet, og så prøver de at finde ud af, hvem der så dette år skal hædres. Og når vi nu kan se på dem, der er indstillet, og dem, der så ikke får, så er der faktisk mange ombudet, eller flere ombudet, og det er jo egentlig dejligt. Men det betyder så også, at der måske er nogen, der måske kunne, så vil jeg lidt skuffet over, at det ikke var dem, eller det var den, de har indstillet, men sådan er det nu engang. Sådan hen med målstregen, der skal man så lige finde den person, som nu fortjener hæderen det over, og så må vi håbe, at man så bevarer gejsten til at gå videre med det, man nu er i gang med, fordi der bliver en næste gang. Til at hjælpe mig her, der skal jeg have vores kulturfaldformand Kate Nielsen herop, fordi det er noget med, at vi lige skal styre det hele lidt. Så kom du herop, Kate. Du er god til at holde styr på de ting der. Er det ikke går galt? Ja. Vi starter med årets idrætsudøver. Og når jeg sådan tænker tilbage på årene, hvor vi har idrætsudøver heroppe, så er det med lidt forskellige baggrund, vi hedder dem. Der er nogen med nogle markante resultater. Vi har jo Danmarksmestre i Munkebo. Rugbyholdet har været her. Vi har haft stærke hold på fodboldbanen, på håndboldbanen, der er blevet hedret. Taekwondo-folk og andet. Det er sådan den dynamiske alder, som folk forestiller sig, det nu er, når man er på toppen af sin fysiske ydeevne. Så har vi haft nogen på vej. Vi har haft nogle 7-8-årige speedway-kører, som er blevet hædret godt på vej til at måske få en karriere inden for denne sport, og i hvert fald nogen, der på landsplan har gjort sig bemærket. Og så er det vel måske nok meget tiden, at folk de så i øvrigt bliver ved med at være i fysisk aktivitet. Og hvis de ikke er det, så er det faktisk meget sundt, hvis de gjorde det. Det kan vi jo alle sammen tænke lidt på. Så årets idrætsudøver er faktisk en fra den voksne generation. En, som altid har dyrket meget sport. En af de sikre udøvere på fodboldbanen, kan jeg så røbe, det er.
Hvis man, når man taler med ham, hører sådan lidt svensk accent, så er det ganske enkelt, fordi han er fra Sverige. Men har været i Danmark mange år, har arbejdet på værftet. På fodboldbanen er han venstreback, og faktisk kun venstreback. Og så har han en indstilling, som er væsentlig for enhver holdspiller, at når man træner, når man spiller kamp, så kommer man hver gang. Også selv en lille begivenhed som det her, det er faktisk ikke anledning til at svigte de andre, der træner nede i Munkbo Idrætscenter i dag. Men det har vi altså måtte overbevise Bo Bergmann om, at det var i dag, Bo. Så vil du komme herop til os? Jeg skal lige læse den officielle indstilling, som den lyder. Bo Bergmann er 67 år ung. Hvad? Nå, jeg skulle ikke have sagt det. Det er ellers kun kvinder, vi ikke omtaler alderen nu. Vi andre, vi er stolte af det. Ja. Og spiller alderen til trods fodbold 1-2 gange om ugen. Det er ikke kun det, at Bo møder op hver gang. Om det er træning eller kamp. Ja, faktisk er Bo så pligtopfyldende, at han egentlig havde svært ved at melde fra til arrangementet her i formiddag. Der var placeret fodbold på kalenderen, og skulle det nu aflyses? Det er desuden et faktum, at han både formmæssigt, teknisk og indstillingsmæssigt stadig kan være med, uden at falde igennem. Selvom han kunne være far til de fleste af kammeraterne, som han til daglig spiller både med og mod. Derudover er Bo en god kammerat, både på og uden for fodboldbanen. En rigtig god teamplayer. Så derfor, Bo, du skal for os have en erkendelighed. Et keramikfad. Tillykke med det. Tillykke, Bo. Det kan være, du lige går derovre og stiller dig, ikke? Ja. Årets foreningsleder. Det er også en af de her typiske foreningsfolk. En af sliderne, der både som aktiv udøver og leder gør en stor indsats. Sætter alt til side, fordi nu har man besluttet sig for, at man gør en indsats, så gør man det. Man træder til. Og kan måske så til side på grund af lidt kropslige skavanker og så vi ønsker lidt nedtrapning i aktiviteterne for at koncentrere sig om træning. Det kan man da tage sig af. Og i år er det så puslinge piger, det drejer sig om. Men så er det altså lige, at man så mangler en spiller på førsthold. Ja, så går man i gang igen. Sådan en af de solide og altid positive støtter er årets idrætsleder. Marianne Hansen fra Munkbo Håndboldklub. Vil du komme herop? Marianne, nu skal jeg lige læse den officielle indstilling. Marianne Hansen har gennem mange år været et stort aktiv for Munkebo Håndboldklub. Det gælder på banen som træner, men i lige så høj grad uden for banen. Gennem oplevelser og andre aktiviteter er Marianne Hansen med til at give børnene det sociale samvær, som gør, at man ønsker at starte og fortsætte sit medlemskab af Munkebo Håndboldklub. Det gælder også det store arbejde omkring de støttearrangementer, som finder sted om aftenen og weekends. Endelig er Marianne Hansen med til gennem sit opsøgende arbejde, sit mod på at deltage i udviklingen af sig selv og andre, med til at udvikle Munkebo Håndboldklub gennem sine klare og tydelige meningstilkendegivelser. Så Marianne, det er velfortjent. Tillykke med det. Tak skal du have. Så er vi kommet til årets munkeboer. Han er født på en gård, ikke i Munkebo, men tæt på i Dristrup. Men har mange slægtsmæssige bånd til Munkebo. Fjordgården, Skålholm Gård, er lokaliteter, hvor slægten har boet. Og blandt forfædrene er der faktisk to, der har været sognerådsformænd i Munkebo.
Selv kom han med familien tilbage til Munkebo efter uddannelse som civilingeniør og overstod værnepligten midt i 60'erne. Lyder det ikke så meget vedkommende med sin egen families historie kunne bidrage væsentligt til materialet i et lokalhistorisk arkiv? Jo. Men årets Munkeboer bidrager ikke alene med sin egen slægtshistorie. Han har faktisk sat sig for at gøre en indsats for at få samling på hele Munkebos historie ved at gå aktivt ind i lokalhistorisk forening. Når man så har en uddannelsesmæssig baggrund i at arbejde med IT-systemer, så kan vi i Munkebo næsten prale af den systematik og akkuratesse, der ligger bag registrering af materiale i vores arkiv. Årets Munkeboer er således en af vores mange ildsjæle, og jeg ved, at han med sin beskedne måde at være på, gerne vil dele æren med de faktisk en del andre ildsjæle, der er i Lokalhistorisk Forening. Men der er en, der skal have æren, og i år er det Svend Ove Evertsen, der bliver årets Munkeboer. Vil du komme herop, Svend Ove? Den officielle indstilling lyder således. Svend Ove Edvardsen har i nogle år som lokalhistorisk foreningssekretær været en af de absolut drivende kræfter bag foreningen og arbejdet i Lokalhistorisk Arkiv i Munkebo. Han har stået bag mange af de velbesøgte udstillinger og foredragsaftener, som foreningen har arrangeret, og han har været aktiv både med hensyn til indsamling af materialer og interview af ældre beboere i kommunen. Derudover har han lagt et kæmpe pionerarbejde i at indrette arkivet, så det nu fremstår som et meget publikumsvenligt sted, hvilken enhver, som besøger det, kan forvisse sig om. Og endelig har han forestået det vældige arbejde med elektronisk registrering af den store mængde skriftlige arkivalier og billeder, som arkivet råder over, så det nu er meget lettere tilgængeligt for dets mange gæster. Mange andre lokalarkiver i området ytrer stor anerkendelse af det arbejde, der er gjort. Svend Ove Evertsen arbejder måske i det skjulte og er et beskedent menneske, men det er i høj grad hans fortjeneste, at arkivet nu er blevet byens hukommelse og levende i både politikers og befolkningsbevidsthed. Det bevidnes af de mange gæster i åbningstiden, af de velbesøgte arrangementer og de mange arkivalier, som folk nu afleverer i stedet for at smide dem væk. Det er velfortjent, Svend Ove. Tillykke med det. Ja, så vil jeg overlade ordet til Mort Petersen på idrætsringens vegne. Jeg siger tak for ordet og skal undlade at snakke ret meget, da jeg lige er stået ud af sengen her til morgen og er vild ned og ønske tillykke. Så derfor vil jeg gerne have lov til at aflevere en lille check fra Munkebo Idrætsring til både vores idrætsudøvere og vores idrætsledere. Kan du hjælpe mig? Det er lidt til udøvere. Ja, tillykke, Bo. Det var godt, at du kom. Det er glad for. Der er en lille tænke. Og så er det bare, at ja, og så er det Munkebo Bycenters handelslag ved Kurt Hartmann, der har et par hilsener til dagens hædersgæster. Ja, vi fra Bycenterforeningen vil også gerne hædre jer. Og der har vi så fundet en flaske vin frem til årets Munkeboer. Så har vi forsøgt at grave lidt i historien. Men da det var på fransk, så gik det ikke så godt. Men det skulle være fra en dansk ejet vinslot i Frankrig. Og så var det et eller andet vinslot.
Og til idrætsudøverne, der har vi en flaske øl med. Og da jeg selv ved, at det kan godt drille lidt nogle gange efter sådan en tredje halvleg, og så komme hjem og sidde, hvis, altså, hvis man lige har fået et par øl. Men her kan jeg ikke roligt sige, at I bare tager en enkelt øl. Ja, og den sidste lille ting, vi skal have klaret, det er, at der er nogen, der har sendt indstillinger ind til årets munkeboer. Og blandt dem, der er der lavet nogle små fikse kuponer heri, som vi lige skal have trukket. Det er jo sådan, at vedkommende skal jo være her. Så vi får lige, hvis vi nu får fotografen, nu er der en neutral, du lukker øjnene. Bernd Jørgensen, han er her, det er det. Det er jo også en tak til dem, der vil lave indstillinger. Så det er jo fint. Tak for det. Ja, men hermed så er programmet faktisk udtømt. Men endnu en gang skal der herfra lyde en tak til jer, den indsats, I har gjort. Det er meget flot, det er vi stolte af. Og jeg er sikker på, at jeres bagland også vil notere sig, at nu har I repræsenteret hver især en gruppe mennesker, foreninger eller andet, at nu har I, ligesom i år, været i fokus. Og det håber jeg også er inspiration for andre fremover. Så tak til jer, og tak til alle andre, der har været med i dag. Thank you.